En af landets førende børnelæger anklager overhovedet for det jødiske trossamfund for at have maltrakteret små drengebørn, når de bliver omskåret. Vi har set, hvor alle hudene af penis er taget af, og også hvor det er foretaget af overrabineren. Anklagen afvises blankt af overrabiner Bent Lexner, som har omskåret over 1000 helt spæde drenge. Det er jo mig, der har stået for de jødiske omskærelser igennem 40 år, og der har altså været ca. 1000, og der har ikke været én komplikation. En ophedet debat om omskæring af drenge kulminerer nu med en anklage mod det jødiske trossamfunds overhoved for direkte at lyve. Anklagen kommer fra den tidligere ledende overlæge på Rigshospitalets børnekirurgiske afdeling. Jeg skal advare om ubehagelige billeder i det indslag, vi skal se nu. Ja, der kan vi se, at al huden er fjernet af hele penis. Og voldsomme billeder fra Rigshospitalets børnekirurgiske afdeling. Det er et sår, det hele er et sår, ja. Tidligere klinikchef Preben Kirkegaard har billederne fra afdelingen, hvor han igennem 20 år frem til 2010 har set adskillige uheldige tilfælde af drengeomskæring. I min tid på Rigshospitalet, hvor der jo flere gange om året blev indbragt drenge, som var blevet omskåret ude i byen, som det hedder. I flere tilfælde var der skåret alt for meget af huden. Og enkelte har været ved at bløde helt ned, det vil sige, altså faktisk har været i livsfare. Men de seneste dages kritik af omskæring på primært muslimske og jødiske drenge fik tidligere i dag jødernes overhoved til at understrege, at et forbud mod den rituelle handling vil jage jøderne ud af Danmark. Men man ville hurtigst muligt pakke sin kuffert, og så ville man afslutte 400 år med jødisk liv i Danmark. En af de jøder, der er blevet omskåret i en tidlig alder, er dog ikke enig. Ja, det er tortur og en skamfering af drengebørn, det er det. Så hvorfor skulle en rabbiner, som ikke er lægelig uddannet, kunne gøre det? Sidde og snitte i andre mennesker og skære i andre mennesker, skære i andre børn, det forstår jeg slet ikke. Alligevel fastholder overrabbiner Bent Lexner, at der i hans 40 års virke ikke har været problemer med indgrebene. Fordi det er jo mig, der har stået for de jødiske omskærelser igennem 40 år, og der har altså været ca. 1000, og der har ikke været én komplikation. Men ifølge overlæge Preben Kirkegaard er det direkte løgn. Han lyver, hvis han siger, at det aldrig er sket. For han har måttet hjælpe ind til flere drengebørn, som overrabineren har haft under kniven. Jeg har da set eksempler på noget, der ikke er gået, som det skulle. Også fra hans hånd. Et af dem er fotograferet her. Det er indgreb, der er foretaget af overrabineren Lexner. Drengen på billedet her har fået skåret huden helt væk. Den har været i fare i forbindelse med blødningen. Ikke? Preben Kirkegaard arbejder fortsat som læge, og med de drengebørn, han har haft i hænderne, er dommen over omskæring klar. Det er børnemishandling. God aften, Bent Lexner. Det er hårde anklager mod dig. Det er børnemishandling, hørte vi her til sidst lægen sige, og han siger, altså, at han har siddet med drengebørn, som du har omskåret, som er blevet mishandlet, fordi der har været komplikationer. Hvad siger du til den kritik? Ja, for det første vil jeg gerne sige, at det er faktisk rigtigt, at der har været en situation, hvor et forældrepar henvendte sig, som jeg kender til, til Rigshospitalet, og Preben Kirkegaard var åbenbart vagt på det tidspunkt. Og det, jeg mest husker fra den sag, det var, at forældrene var fuldstændig chokerede over den behandling, de havde fået af den læge, som altså nu har nogle meninger omkring sagen. De var chokerede over hans holdninger. Han rev bandagen af, og da jeg har set billederne for en del år siden, jeg kan godt forstå, at de kan virke måske dramatiske, men jeg bare gør lægen opmærksom på, at sådan ser en omskærelse ud helt naturligt, uden problemer. Det har han gjort. Det var, lægen siger jo, at direkte, at du måske afbryder, han siger direkte, at du lyver, når du siger, at der ikke har været komplikationer ved de mange omskæringer, som du har lavet gennem årene. Jamen, hvad siger du til den anklage? Jeg vil gerne konstatere, at det er rigtigt. Jeg beklager, at jeg ikke gjorde opmærksom på det tidspunkt, hvor jeg blev interviewet i en bil, at jeg burde have sagt, at der havde været et eksempel, som jeg kendte til på Rigshospitalet. Men jeg vil gerne sige, at det endte med, at det årsagen til, at der var problemer, det var en virus af barnet. Og der er ingen, der har forstand på omskærelser, som vil påstå, at jeg har ødelagt noget som helst. Det er en urimelig påstand, som kun har noget med holdning at gøre. Lægen siger jo, at det ikke er et enkeltstående tilfælde, at der har været flere eksempler. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvorfor skal du omskære 1000 helt spæde drenge, når du ikke har en lægelig uddannelse til det?
undskyld, men jeg har altså garanteret gået længere til praktik omkring lærer og omskærer, end nogen lærer her i Danmark har gjort det. I 2 år har jeg gået flere gange om ugen i praktik, har lært de medicinske regler, har lært, hvordan man skulle gøre, hvordan man skulle forholde sig til smerte, hvordan man skulle forholde sig til bandagering og alt muligt. Så lad være med at komme med den slags påstande. Og jeg har i øvrigt omskåret flere børn, end de fleste af de læger, som udtaler sig om denne her sag. Tak skal du have, overrabiner Bent Leksner, fordi du var med i TV-avisen. What's that? As a way that you'd use it to manage credit. We